Højskoleforeningen, Borgerlaget og Menighedsrådet stod for det praktiske i forbindelse med det traditionelle grundlovsmøde på det rekreative område ved Varnes Hoved. Alle ingredienserne var til stede, folk i alle aldre, et fantastisk vejr, musik og sang fra den tykke blå, og så med Mette Bock, nu tidligere kultur- og kirkeminister, på talerstolen. Og det var en helt særlig talerstol med navnet Det Frie Ord. Grundlovsdag Classic. Vi bringer hendes tale med det hele, og det kunne vist ikke blive bedre. Og så er det meget vigtigt valg, så det er jo meget, meget spændende. Og derfor er det jo med en meget stor glæde. Men allerførst bliver vi budt velkommen af formanden for Varnes Borgerup Højskoleforening, Jens Grønkær. Jeg taler om nogle værdierne i demokrati og folkestyre. Og som folketingsmedlem og minister har du jo valgt i vores ende af landet. Og vi oplever, hvordan du har været tæt på området og de mennesker, du repræsenterer. Og set herfra har du jo forvaltet din opgave rigtig, rigtig fint og med respekt og ydmyghed. Samtidig med, at du har markeret dig stærkt i debatten på en række områder, og du har sat seneste år sat en række milepæle på kulturpolitikken. Mulighed for at købe øl og sodavand og pølser osv. Så velkommen til alle sammen. Rammer kan leve det liv, som vi gerne vil, afhængig af, om vi er i Varnes eller om vi er på Vesterbro. Og den politiske syge, som jeg gerne vil advare lidt imod, det er altså ikke fordi vi kører mod afgrunden eller forfaldsteori eller sådan noget, men det er, at som politikere, og jeg ved det jo selv, for jeg har selv været en del af det, så jeg retter også kritikken imod mig selv, der er vi tilbøjelige til, at vi vil ind og detailregulere det hele. Så hvis der er et plejehjem, hvor der foregår noget på, som ikke skal foregå, så er ikke nok med, at man kigger på, hvad er det, der foregår ude på det plejehjem. Så laver vi reglerne om for alle plejehjem i hele Danmark. Og hvis der er en skole, hvor ting af en eller anden grund ikke er, som de er, så begynder vi at lægge nye mål til de godt 2.000 bindende mål, der indtil nu har været for folkeskolens elever. Så smuldrer folkestyret også. Så vi skal tænke på det, som ligger i grundlovens ånd, nemlig at politik, som jo selvfølgelig hele tiden skal udvikle sig i takt med samfundet, at det handler om at skabe rammerne, og så lade være med at tage myndigheden fra mennesker, som skal være med til at fylde de rammer ud, der hvor de er i deres tilværelse, uanset i hvilket hjørne af vores land det er. Nogle af frihedsrettighederne udfordres også i de her år, fordi der er noget, vi er bange for, og fordi der er noget, vi ikke vil have. Og lad mig nævne et par eksempler på det. Jeg har som kirkeminister været med til at lave en ny lov for trossamfund uden for folkekirken. Og dem er der rigtig mange af. Der er faktisk omkring 160 godkendte trossamfund uden for folkekirken. Og trosfriheden var en af de friheder og frihedsrettigheder, som Grundtvig var meget, meget optaget af. Man skulle have lov til at tro, hvad man ville. Selvfølgelig skal man overholde loven, men man skulle have lov til at tro, hvad man ville, eller tro, hvad man vil, og få lov til at udføre og udfolde den tro, så længe den ikke generer andre, og så længe man overholder grundloven. Vi har så nu sikret denne trosfrihedslov endnu en gang ved at lave rammerne omkring trossamfundet uden for folkekirken. Og alligevel så kan jeg jo høre, blandt andet i den her valgkamp, at der er nogen, som har fået den idé, fordi vi ved, at der er trosamfund, som laver noget, vi ikke vil have. Det er bare ikke de anerkendte trosamfund. Det er sådan noget, der foregår mærkelige steder i vores land. At så vil man begynde at stille krav om, at alle prædikener og al forkyndelse, der finder sted i Danmark, den skal oversættes til dansk. Punkt 1, så vil det kun ramme de godkendte trosamfund. Punkt 2, så vil det betyde, at rigtig mange ikke ønsker at blive anerkendt, og det betyder faktisk, at vi ikke længere har en krog ind til at kunne kigge på, hvad er det for vedtægter, hvad er det for trosgrundlag, hvordan er det, de udfører tingene i det her trossamfund. Og punkt 3, så vil det betyde, som konsekvens, at de danske kirker, vi har i udlandet, dem har vi rigtig mange af. Jeg var i Herning sidste weekend til Himmelske Dage, hvor vi markerede 100-året for danske kirker i udlandet, at de også skal begynde at oversætte, når de prædiker på dansk, på modersmålet, alle i alle hjørner af verden, og så oversætte det til et andet sprog. Det er et udtryk for,
at man ikke har forstået det, som ligger i lovens ånd. En anden frihedsrettighed, som vi virkelig skal værne om også, det er jo ytringsfriheden, som jo har været diskuteret virkelig meget i de forgangne år og af gode grunde. Men når man ser, hvad det er, der er sket i den her valgkamp, og hvordan nogen forvalter denne ytringsfrihed, så kan man godt forstå, at der er nogen, der bliver fristet til at tænke, at vi bliver nødt til at lave nogle grænser for den der ytringsfrihed. Ikke? Jeg ved ikke, hvor mange millioner politiet har brugt af tid på at sikre den her ytringsfrihed. Men vi skal værne om den her ytringsfrihed alligevel. Men vi skal så hver især også være opmærksom på, hvordan vi forvalter den ytringsfrihed. For hvis der er flere og flere, som hele tiden udfordrer ytringsfriheden og bruger den til at skabe skel og had, så er det, at politikere kan blive fristet til at begynde at lave indskrænkninger i ytringsfriheden. Og så er vi simpelthen på tilbagetog i forhold til det, som var grundlovens ånd. Så et demokrati og et folkestyre gør ondt. Og den vej, vi kører af, er fyldt med bump og fagrister, og bare der var nogle flere fagrister, så folk ikke kunne komme over. Og huller i vejen og problemer. Men det væsentlige er jo, at vi kigger i den rigtige retning. Og så forskellige vi er, når vi deler os efter anskuelse, respekterer ånden i vores 170 år gamle grundlov. For nogle år siden, da jeg var yngre, der tænkte jeg, måske er det på tide, at vi får lavet en grundlovsændring. Vi ved jo godt, at den er skrevet i knudret sprog, og verden er blevet meget mere kompliceret, synes vi selv, end den var dengang. Men der kan jeg ikke lade være med at tænke på, så, at jeg havde en kollega engang på Aarhus Universitet, som var ekspert i forfatninger og grundlove, og han rejste ud i verden, når diktaturer skulle til at finde ud af, om de gerne ville have en demokratisk forfatning. Og på et tidspunkt, jeg tror det var Tibet, han kom til, og han havde så i forvejen sendt en engelsk oversættelse af vores grundlov, og da han kom ud og mødte kongen derude, tog kongen imod ham og sagde, at det er en fantastisk grundlov, I har i Danmark. Der står, kongen bestemmer alt. Yeah. Og så må han fortælle, helt sådan var det ikke. Fordi vi forstår og fortolker den moderne tid ind i vores grundlov. Og min bekymring, hvis man laver en rigtig gennemgribende grundlovsændring i Danmark, vil være, at det bliver et detaljeret bureaukratisk dokument på flere tusind sider, som alligevel skal laves om igen om nogle få år, fordi så har samfundet forandret sig. Så det er bedre at have den her ramme, som vores grundlov giver, have nogle domstole, som hele tiden tolker vores lovgivning ind i forhold til grundloven, og så leve med de brede formuleringer, men alligevel meget, meget stærke formuleringer, der ligger i grundloven, ikke mindst når det kommer til vores frihedsrettigheder. Min opfordring vil være, at vi passer på vores grundlov, at vi taler om ikke kun, hvad der står i den, men også, hvad der er grundlovens ånd, og at vi i samtale, i diskussioner, i mødet med dem, som vi er uenige med, hele tiden holder fast i, at her til lands kan vi godt dele os efter anskuelser, respektere hinandens grundlæggende lige rettigheder med de rettigheder, som vi selv har, og så få livet til at folde sig ud på den måde. Og så skal vi sikre, at vi stadigvæk har et myndiggjort folk, altså at vi hver især har lyst til at engagere os, fordi vi også mærker, at det giver en indflydelse, det giver et fællesskab, det giver en formning af værdierne, også imellem generationerne, som er det, vores samfund har bygget på siden grundloven af 1849. Når man bliver ældre, og det må jeg jo sige, det er jo også selv ved at være ved, jeg er over 60 nu, så har jeg bemærket, at så er man sådan tilbøjelig til at tænke, at det var meget bedre i gamle dage. Der var alting bedre, det var mere enkelt, og der var ikke så mange tumper, som der er i dag. Men ved I hvad, det er ikke sandt. Og hver generation må få lov til at gøre tingene på sin egen måde, men vi skal give dem friheden til at gøre det. Mine forældre gjorde ikke tingene på samme måde, som min generation har gjort det. Mine børn og børnebørn vil også komme til at bryde nye veje og gøre tingene på nye måder. Men så længe vi stadigvæk står på det samme fundament og respekterer grundlovens bogstav, men ikke mindst grundlovens ånd, så er jeg sikker på, at vi også har en lys fremtid for os her i Danmark, på trods af de bump, der måtte være i vejen, på trods af det, vi synes truer os, fordi vi har muligheden for selv at påtage os et ansvar. Og det er der ikke mange steder i verden, at det stadigvæk er sådan. Så vores gamle, lidt tilbagelænede demokrati, hvis det skal leve os, så kræver det, at vi rejser os, vi engagerer os,
Vi diskuterer. Vi bøjer os, når der er et flertal, uanset hvor urimeligt og forkert vi synes, det flertal måtte være. Så skal det nok gå godt sammen. Alt sammen. Jeg er meget spændt på valgresultatet i aften. Jeg er jo ikke selv på valg, men jeg er virkelig spændt på, hvad der kommer ud af det. Og vi må respektere det alle sammen, uanset hvor uenige vi måtte være i, hvad det er for et resultat, der kommer. For vi har jo netop muligheden for, i de kommende 4 år så, at sørge for, at tingene måske igen skal være lidt anderledes, når vi når 4 år længere frem. Jeg vil ønske jer alle sammen en rigtig dejlig grundlovsdag og en rigtig god valgdag. Husk på, hvor privilegerede vi er i vores del af verden, og hvor meget godt vi har at stå på, ikke mindst formet af vores grundlov, 170 år gammel, som den er. Tak for ordet. Den traditionelle vingave var i år erstattet af en kurv med nyhøstede grøntsager og andet fra nærområdet. Hvad synes du om Mette Bocks tale? Jamen, jeg synes jo, det er fantastisk, at hun er i stand til at give sådan et resume af grundlovsforløbet og få os til at tænke på, hvor fantastisk det er, at vi har en grundlov, som er 170 år, og som vi stadigvæk bruger. Det kunne for så vidt være lige meget, hvilken politisk observans, der stod der på talerstolen. Det ville være det samme resumé, de måtte komme med. Det er der jo ingen tvivl om. Resuméet blev præget af den holdning, man også har til ja. Os. Nu er mit kendskab til Mette Borg er jo mest fra den kirkelige side, hvor jeg har hørt hende flere glade. Og også der har hun jo en fantastisk almen viden, som kan bidrage. Ja, og det er jo også fint hernede ved Vandet kreative område, rekreative område ved Vandesvig. Og jeg ved, at du har været med rigtig mange år, ikke? Kan du sådan huske tilbage til, hvor mange år, at du har kommet hernede? Er det 40 år eller sådan et eller andet? Nej, jeg har boet her i godt 30. Nå, men så altså, så kan det måske være 30 år og sådan, ikke? Ja. Og det er nogenlunde af de samme folk, der kommer her, altså gengangerne. Det er genganger, ja helt klart. Ja. Og selvfølgelig er det et ønske der også nye om, til. At komme nye, altså de nye beboere, vi får i området, håber vi jo rigtig meget. Også kommer til år. Første år kunne min mand og jeg ikke være her, men så er vi med sidste år, ja. Og i dag er det så bare meget. Er det noget, I bærer med jer fra der, hvor I kommer, og det er fejret af grundlovsdag? Ja, og så tænker jeg også, at det er meget kraft af, hvor vi bor. Vi bor på den lokale efterskole, der ligger lige for. Hvad er det, den hedder? Den hedder Sønderved Efterskole. Ja. Og der er det her med det levende ord og højskolesangbogen, og hele det her grundtvigske jo meget et fundament for vores skole. Så må du have været begejstret for Mette Bocks. Ja, jeg synes, at hun gjorde det meget, meget ja, fint. Det og jeg kan rigtig godt lide det, hun siger med, at hver generation skal gøre det på deres måde, og som de synes er rigtigt. Og at det er vores pligt at forvalte den her grundlov med omhu, men også at læse det, der står mellem linjerne og til fat i dens ånd. Nu kommer fuglene igen og lyset.